Vestnordisk Råds børne- og ungdomslitteraturpris. Vi sender live her fra Tórshavn, Nordens Hus i Tórshavn, i forbindelse med, at de færøske bogdage er her i denne uge. Grundet den her verdenspandemi, der er over os, så kan vi desværre ikke mødes, som vi plejer at gøre. Derfor kan forfatterne heller ikke møde med den anden. Det plejer ellers at være et godt møde, har jeg ladet mig fortælle. Men vi gør det så godt, som vi kan her fra Tórshavn, og håber, I kan følge med både i Nuuk og i Reykjavik og resten af verden. Vi har et ordsprog på færøsk, som betyder, at der er ikke noget, der er så dårligt, at det ikke kan godt for noget. Pandemien har i hvert fald ført det med sig, at vi har fået en ekstra tilskuer til den her event. Det er nemlig sådan, at nu skal vi have noget musik, og det er Sølja Ellen Rye, der spiller violin, og det er hendes far Daniel Rye, der spiller klaver. Og hvis det ikke var fordi, at corona var, og vi transmitterede, så kunne hendes bedstemor nemlig ikke følge med ned fra England. Så hi Nanny, down in UK somewhere, welcome to the concert. And please, the stage is yours. Og de kommer til at spille 3 stykker. Det første er af John Stanley, det er en sicilianer og allegro. Og så er det et stykke efter Astor Piazzolla, det er Chicolan de Baccan, tror jeg det skal udtales. Og det tredje stykke er fra Antonio Vivaldi, det er Vinteren fra de 4 årstider. Vær så artig.
Så säger vi tack till Sölja och Daniel. Vi får lov att höra deras fantastiska musik senare i dag eller här i kväll. Så vill jag presentera presidenten för Västnordisk råd, Henrik Olt. Kör så väl, Henrik. Ja, hej alla på Grönland och Island som ser med oss i aften. Kära gäster, det är dejligt att se er alla till denna här ceremoni, hvor vi ska offentliggöra vinnarverket av Västnordisk råds børne- og ungdomslitteraturpris i 2020. Hvis prisens alder skal måles i leveår, så er den faktisk blevet voksen nå efterhånden, som den blev tildelt første gang i 2002, altså for 18 år siden. Formålet med prisen, som tildeles hvert annet år, er å støtte litteraturen i Vestnorden og at oppmuntre og inspirere de forfattere som bruker deres talent til å skape børne- og ungdomslitteratur.
Formålet ytterligere at prisen skal skape konkrete resultater, hvormed barn og unge i Vestnorden skal lære om hinandens litteratur og kultur. De 3 nomineringer til prisen i 2020, en fra hvert land, ble presenteret her i huset på Vestnordisk råds temakonferanse i januar 2020. Siden da de blevet oversatt til de 2 andre vestnordiske språk og et skandinavisk språk. Oversettelsene foreligger derfor nå, og vi i Vestnordisk råd håper at det leder til at forleggere i landene bestemmer seg til at utgive bøkene og dermed sprede hinandens børne- og ungdomslitteraturpris i de vestnordiske landene. Vestnordisk råd har bedt forfatterne til årets 3 nomineringer om selv at presentere deres bøker. Vi vil derfor nå presentere 3 videoer med forfatternes presentasjoner. Senere vil Berg Rasmussen, formann for Vestnordisk råd, børne- og ungdomslitteraturpris bedømmelseskomité, offentliggjøre vinnerverket. Før vi ser på videoene, vil jeg avslutningsvis på vegne av Vestnordisk råd, og vi noen til stede her, Edvard Jakobsen, Rotvang og Kristine Hafos, si takk til litteraturkennerne i bedømmelseskomiteene i landene for deres arbeid med valget av de nominerede bøker i hvert land, og til den vestnordiske komité for deres arbeid med et valg av vinnerverket. Men nå skal vi se på videoene, og senere i aften vil vi høre hvilken verk vinner prisen i 2020. Takk. Itummakkormiut miderartaat ateqarput qiterlerujuk mikileraallak eqoqquarallu eqoqquaq nukallersaavoq 552 ukioqarpu yuulleriartortarneralu nuannarinerpaasarpaa illu yuullerpalaartunik pinnersarneqartarmat tunissutissat poortorneqarlutik inuillu tamammik yuullernissaanu qilanaartarlutik qaliani ineeqqami yuullit pinnersaataanik toqqorsivimmi itummakkormiut najuaqarput inuillu takusinnaangikkaangatik nissiaqqat uummartarput pingualersarlutillu yuullernissaanullu qilanaaruissualertarlutik kisianni niivertorsuup harmikinnip illuata qaliani sissaqulaaniittumi ilaqutariittorullikkormiut kaatarsuakkormiut najuaqarput taakkuupput yuulleqanilliteraangat nissiaqqanut sunittamanik ajortitsaanerniarlutik sorsulertartut torullikkormiummi yuulli orpilissaallu uumingisorioriussuugaat niivertorsuup harmikinnip aamma yuulli akerlerisoriussuuga taanna miranguusoq ataataata yuulli aamma akerlerinluinnarsimagami isumaqarluni yuulliteraangat inuit niaqulaayusalertart taamaattamik harmikin mideraallunili yuullimut qilanaangisaannarsimagoq yuulliteraangallu uqaluffiusilataani orpiliarsuarma meeqaallat kaaviisut mamakuyutulortullu singangalugut ingalaakkut isiginnaartarsimallu Bókin Langalstur að eilífu þriðja bók í seríu vinina Eyju og Rögnvald, en þau kynnast í fyrsta bekk þegar Eyja nýrnemandi og kemst að því að í bekknum hennar 96 ára gamall kall sem hefur enn ekki lært að lesa. Og í fyrstu bókinni eru þau bara að vinna sig í gegnum það, að kenna honum stafina og hjálpa honum að komast upp í annan bekk, og hann hjálpar Eyju að yfirstiga kvíða og eignast vini og svo lenda þau í allskyns ævintýrum saman. Í þriðju bókinni hins vegar, Langalstur að eilífu, kemst Eyja að því að hún á von á litlum bróður, lítið systkini á leiðinni, og
hún veit ekki alveg hvað hann á að finnast það því að hún vön því að vera dálítið engabarn bara og fá allt sem hún vill og eiga mömmu sinni og pappa út af fyrir sig. Þannig að hún að kljást við svolítið stóra tilfinningar varðandi það, en á sama tíma Rögnvaldur æ oftar lasinn og mætir illa í skólan. Og hún fyrir að hafa áhyggjur af því að það sé kannski, og hann segir það bara hreint út að hann sé að fara að deyja, að hann verði ekki endalaust með henni. Þannig að hún kemur heim og á í mjög áhugaverðu samtali við pappa sinn þar sem að hún heimtar það að foreldrar hennar tali svolítið hreint út þetta. Og þetta samtal dauðan náttúrulega eitthvað sem að allir foreldrar þurfa einhvern tímann að taka við börnin sín en hlakka ekkert endilega til. Þannig að mér langaði að færa bara foreldrum og börnum þessa bók sem svona eins konar tæki. Bara tækifæri til þess að opna umræðuna dauðan og ræða hvað það sem tekur við og bara hvað það sem þú vilt gera og hvernig þú vilt nýta lífið þitt og njóta tímann sem þú hefur. Og Eyja tekur þetta og býr til langan svona loka lista eða sem kallast á ensku bucket list yfir allt sem henni finnst að Rögnvaldur eigi eftir að prófa í lífinu. Það til dæmis að syngja í karaoke og hoppa á trampolíni, læra að telja á ensku, spila tölvuleik, svo stærri hlutir eins og að læra að keyra og fara í fallhlífastökk. Og gamli maðurinn lætur sig hafa það að dröslast í allt þetta með Eyju og þau að lenda í allskyns skemmtilegum ævintýrum en alltaf tifar þessi klukka og eftir því sem að listin styttist því meiri áhyggjur hefur Eyja að því að hún sé að fara að missa hann Rögnvald sinn. Á sama tíma náttúrulega líf að verða til þegar móðurinnar endar upp á fæðingadeild og þannig að það stóru hlutir að gerast sem að eru samt í rauninni hversdagslegu hlutir sem geta gerst. Það gerast á hverjum degi að einhver fæðist og einhver deyr. Loftotumar en søv tro syskjen, dagen etter gjerarferien som lengkomne. Og til hvordan de handfører sorgene og ødela imsen hatt til de imsen alderen. Det som hender i søvn at medan de større syskjen ikke var nesten så klintrer Little opp i et veldig høyt tre. Og større syskjen må få han til å skilje at han må ikke hoppe ned så er han døy. Så de må få et løydebaden til å skilje at dagen endelig. Så det i stort som det som snurrer seg om. Heter en myndabok her som jeg har valgt å bruke teknikker fra at jeg har arbeidet ved marionetteater i Nekvar. Og så har vi gjort figurer ur gummi som gjør scener i søvnene. Her som vi sitter oppe rekvisitter og bakgrunder og har figurerna til det. Og vi har madammer eller vel arbeidet med denne figuren vi som ikke har noe annerledes uttrykk, tror jeg at så kunne de som leser og ikke at kunne sette sine egne inntrykk inn hva det er. De kunne sette sine egne kjensler ut til at anledningen sier ikke det. Og ja, så selv bøttene opplever jo det igjen. De misser ommer og lenge oppere, og da kan det være godt at man i jøkken fiksjon kan slippe å sette seg inn og hos kjensler kanskje eisen i åren det henter som man vet man avhver av om at det henter. Så at alt de tingene som vi aldri har tås om, det kommer til å være størst sjokk. Men hvis man har tås om det og har opplevd det jokken bokmetter, så kan man være noe mer fyrreikere på det. Hvordan ens egentlig kjensler i måned. Det var så presentationen av de 3 nominerade författare Joachim Lybers fra Grönland, Bergrun Iris Sævarsdóttir fra Island og Rakel Helmsdal her fra Færøerne. Så hvis teknikken vil love oss, så skulle vi gjerne ha lyd og bilder hele veien til Grönland. God aften, Joachim. Ja, vi kan se deg, Joachim, men vi kan ikke høre deg ennå, så vet ikke om våre teknikere får gjort noe. God aften. God aften, Joachim. Eller god eftermiddag. Ja, det glemmes god aften, mikrofon. Det hjælper jo. Først, tillykke med din nominering til prisen. Tak. Tusind tak. Nu skal vi jo ikke...
Nu skal vi jo ikke snakke om bøgerne, det har I jo gjort så glimrende før, så vi skal snakke lidt om, kan man sige, litteraturen her i Vestnorden, eller børnelitteraturen. Men vi kan starte med, når du var barn, det er jo nogle år siden, kan vi jo se, selvom det ikke er så mange år siden. Hvad læste du dengang? Hvad læste jeg? Altså, vores mor læste jo op for os, når vi blev lagt i seng. Vi så jo en flok op på loftet. Så det var mange forskellige slags bøger, både oversatte bøger fra Danmark og verdenslitteraturen. Men på et tidspunkt, så kan man gå ned i biblioteket og låne tegnebøger og børnebøger, og det var ret fascinerende. Og var det på grønlandsk, du sagde, at hun læste? Ja, det var jo oversat bøger. Både franske, engelske og danske bøger, der er blevet oversat til grønlandsk, som hun læste op, så vi fik en meget stort litterært, hvad skal man sige, viden eller genskab til mange bøger, som er klassikere i dag. Og var der nogle originale, kan man sige, grønlandske børnebøger dengang? Jeg mener ikke, at der var så mange originale grønlandske bøger. Det kom senere hen, efter jeg blev voksen. Men der var nogle danske bøger, som man kan kigge på, og på et tidspunkt, så kan jeg huske, at der var nogle med Rasmus Klump og nogle andre bøger, også tegneserier, lignende bøger, som vi fik genskab til gennem biblioteket i Uummannaq. Nu sagde du, at de kom først senere. Hvordan er så situationen i dag med den grønlandske børnebog? Er der nok grønlandske børnebøger? Vi har en hel del børneforfattere. Altså, jeg kan jo nævne i fling som Bolette Sille Sø og Kirsten Christine Olsen, Naja Rosing Asvid, Camilla Sommer og flere andre, som skriver deres egne børnebøger. Og der er også en hel del oversatte danske og nordiske børnebøger. Så og hjemme hos os, op på loftet, har vi flere kasser af børnebøger, som vi læste op til vores børn, da det var børn. Nu har vi jo fået børnebørn, og så skal de jo læses op på ny. Men vi havde Vi havde et seminar for nyligt her i Nuuk og snakke om bogproduktion, børnebogsproduktion blandt andet. Og vi kan se, at der er nogle huller, når vi ligesom tager aldersgrupper. Der er nogle bestemte aldersgrupper, som der ikke skrives mange nok af børnebøger eller bøger til. For eksempel, når børnene starter op til 5 år, og så fra 5 år til 7, 8, 9 år, fra 9 år til 10, 11, 12 år, og så teenagers osv. Så den sammenhængende kæde af litteratur til børn, den mangler vi. Og det er noget, som vi som forfattere og forfatterforening må tage på os, og så ligesom gøre noget ved, således at børnene ikke mister interessen for at læse børn, når det bliver ældre, læse bøger, når det bliver ældre. Her på Færøerne har vi i året 2020 er lanceret som et læseår. Færøerne læser, kalder vi det. Og det bygger så på en undersøgelse, som har konstateret, at vi plejer at sige børnene, men det er nok os alle sammen, at vi læser for lidt. Hvordan er det i Grønland? Læser børnene grønlandsk litteratur, og læser de bøger, eller spiller de computerspil ligesom os andre? Jeg tror, det er ligesom på Færøerne heroppe. Vi har netop også i forårs gennemført et læserundersøgelse af læsere, der læser grønlandske bøger.
Og vi kan konstatere, at antallet, eller i hvert fald interessen for den grønlandske bog, er dalende. Men når vi kigger på specielt på børnelitteraturen, børnebøgerne, så kan vi se, at det er jo både bedsteforældre, forældre og børnene, der interesserer sig for børnelitteraturen, fordi man læser op sammen. Det er nogen, man er sammen om. Og det synes jeg er et positivt ting, som vi skal dyrke meget mere, og ligesom også fylde de huller, som jeg var inde på tidligere, hvor vi mangler nogle litteratur til bestemte aldersgrupper, børn og teenagers gruppen. Nu snakker du om, at du har fået grønlandske bøger oversat, eller det var oversat til grønlandsk, men nu er jo din bog jo blevet oversat til islandsk og færøsk og dansk, kan vi jo forstå, at den også er blevet. Hvad betyder det for en grønlandsk forfatter at komme ud i verden, om end det så kun er til de første naboer? Nå, men altså, det overrasker mig, at den også er blevet oversat til islandsk og til færøsk. Det glæder mig. Det er godt. Og så håber jeg, at der er nogen, der vil udgive den. Jo. Hvad angår den grønlandske version og den danske version, som jo kom ud samtidig sidst, der var den store overraskelse, at den danske version blev udsolgt næsten med det samme, efter at den kom ud i handlen. Så det måtte genoptrykkes, hvor vi ligesom har regnet med, eller måske forlaget har regnet med, at der bliver nok ikke solgt så mange danske bøger i forhold til den grønlandske, men der måtte vi så arbejde hurtigt og genudgive eller genoptrykke den danske version. Og så håber jeg også, at når den er oversat til færøsk og på islandsk, at der er nogle forlag, der er interesseret i at udgive den, også fordi jeg i øjeblikket arbejder på at lave en tegnefilm, en kort tegnefilm af hele historien. Det er jo en lang historie på 24 dage op til julen. Det skal så reduceres til en tegnefilm, en god gammeldags tegnefilm, hvor man læser op, man ser nogle billeder, så den tilpasses til yngre målgrupper blandt børn. Jamen, det tror jeg lader vil blive det sidste ord. Din salgstale her er måske nogle forlæggere her, og vi kan håbe, at nogen i Island har hørt dig. Ja. Og foruden den der ganske glimrende bog, jeg har læst den, så får de også en film. Det lyder spændende. Det er en vestnordisk produktion, jo. Ja, det håber vi. Ja. Tak. Ha' det godt, Joachim. I lige måde, tak. Så bevæger vi os lidt mod øst og lander i Reykjavik om et lille øjeblik. God kveld, Bergrun. God kveld, Steph. On 2 days after Dagur Íslenskrar tungu, we are going to speak in English. Well, I know you can speak Icelandic, but I think we'll have to go to the bar before we can do that part, but yeah. Yeah, later tonight. Yes, later tonight to celebrate maybe, all 3 of you. I think we'll do that in 20 minutes time, something like that. I asked Joachim what he was reading. What did you read when you were a kid? Oh, I read everything. I looked through my parents' library, and I read books for grown-ups. I read every single children's book there was. A lot of Swedish literature, a lot of Astrid Lindgren, a lot of Guðrún Helgadóttir. So I think I read simply everything. You emptied the library? I quickly emptied the school library, so I was usually sent to the municipality's library. So I went on a walk quite often. And after finishing the children's section, I went on to the teenagers and then the adults. Did you read all your books? Was it in Icelandic, or did you wander about to other languages also?
I only read in Icelandic as a child, and I filled my I had my closet was full of books and pillows and a little light and a little lunch. I would sit there and read, but only in Icelandic. Yes. We heard Joaka talk about that in Greenland there was like gaps in the kids' book. There were not that many, even though we are 3 smaller languages. Your language is by far the largest of our 3 languages. How is the situation in Icelandic regarding kids and young books? It's getting a lot better now. We've been, I think, growing. The children's literature section has been growing quite a lot for the last 3 years. But we also always have this jólabókaflóð, the flood of books for Christmas. So I think 90% of books come out just before Christmas, so like November. So the rest of the year, a lot of kids have read everything that is new and they're just waiting. So now we've been trying to fix that by publishing more in the springtime, making a new sort of flood in March, April, May, and getting kids to want to read over the summer and having new books to read over the summer because it's very important. And I know that you in Iceland had also, we had this Føroyar lesa, you had in Iceland Allir lesa. Are you reading? We had Allir lesa, and then this year we had Time to Read, Tími til að lesa. So we had the Ministry of Education started a new sort of átak, trying to get people to read more, because finally 2020 we have the time to read. A lot of people are staying at home, and what else can you do? So there was a big encouragement from the ministry to get people to read and then log the reading and count the hours, and we actually set a world record in April. Because we read so much as a nation, for the month of April, I think we read for a total of 17 years. Everybody wrote down how much they were reading, and that really encouraged people to sit down with their children and do it as a game, So, allir voru að lesa? Allir voru að lesa. Flott. We just got new numbers. Icelanders have read a lot more this year than usually. I think 18% more or something. I'm not sure about the numbers, but reading is going up a lot now. And as you heard the president of the Vestnordisk Råd saying, your books are now translated into Greenlandic and into Faroese. What can Greenlandic and Faroese kids learn about Rögnvaldur and Maja? I think Rögnvaldur and Maja have a lot of global lessons for us because they have this thirst for knowledge and the thirst for new experiences. I think maybe that is the biggest lesson for a global lesson, but I'm very passionate about writing specifically for Icelandic kids, and maybe we have a lot in common with our neighbors. I mean, you're so close in a way, so maybe we have a lot in common, then they can learn something from them. But I also learned that some of your books have wandered a little bit farther away to a slightly larger language also. Yeah, for some reason, the first 3 books were translated to Chinese and came out in China. So that's a long way away. It's far away. But hopefully they will be published here in the Faroes and in Greenland as well. Thank you and good night and good luck with what's going to happen later. Thank you. Og så vil jeg bytte Rakel Helmstad, velkommen. Kom alt så ut? Vi skal tale skandinavisk, blant i navisk. Stemmer.
Det siger det. Landinavisk. Landinavisk taler vi. God aften, Rakel. Velkommen. God kveld. God kveld. God kveld, ja. Jeg kan ikke sige det på grønlandsk. Nej, det var det sagde jeg. Du får det første spørgsmål om alle de andre. Hvad læste du? Jeg læste alting. Alting. Ja, nej, alle bøger, jeg kunne få fat på. Og, så du gjorde det samme som Berggrund? Du tømte simpelthen biblioteket? Ja, absolut. Og hvilke bøger husker du bedst dengang? Altså, jeg kan huske den første, det var Flanderlæser. Frandeløs. Fordi den lå der. Det var, ligesom, det var den, jeg tykkede mig igennem den første, som min første bog, da jeg gået i første klasse, og sådan slutning af første klasse og sådan noget. Er det også den, du har tvunget dine børn til at læse igen? Nej, den har jeg ikke tvunget mine børn til at læse. Den er alt for sørgelig, det er ikke nødvendigt. Der kommer så mange flere gode bøger efter det, det er ikke nødvendigt. Så ja, nej, men jeg læste nok mest på dansk. Der var ikke så mange færøske bøger dengang, som var værd at læse, desværre. Nej. Men nu har du jo gjort dit til, at der i hvert fald kommer nogle flere. Hvad synes du selv om, hvordan skal jeg sige, standen, eller hvordan har den færøske børnebog det? Er betydeligt bedre, end da jeg var barn i hvert fald. Det er helt sikkert. Der er sket utrolig mange ting. Og mine børn har haft færøske bøger at læse så meget, som de ville. Ikke fordi jeg har ikke sagt, at de skulle kun kunne læse på færøsk. Men man må gerne læse på alle de sprog, man kan. Jeg synes, det er det, der er det vigtigste, at man læser. Det er ikke som hvilket sprog det er. Du har jo snakket lidt om det her med oversætteri, og nu er det jo, kan man sige, 3, og lige vil sige minoritetssprog. Det er det selvfølgelig ikke, fordi det er kæmpe store her hos os, men det er 3 meget små sprog. Hvad betyder det for dig, at du nu kommer ud i både Grønland, eller ikke kommer ud, du er i hvert fald oversat. Det håber jeg, det ved vi ikke endnu. Nej, nu tager vi det, men er det i hvert fald, du er blevet oversat til sprogene? For det første er den overraskelse, for det vidste jeg ikke. Jeg vidste kun, at det var den danske oversættelse, som jeg selv lavede, ikke? Men vidste ikke om det. Så det var en stor overraskelse. Super, genialt. Men derfra og til, at det bliver fundet et forlag, det er et kæmpe skridt, og faktisk rimelig usandsynligt. Desværre. Og hvad synes du, hvad betyder det for ja, nu spørger, altså grønlandske børn at læse om, kan man sige, din bog foregår jo ikke, kan man sige, på Færøerne og sådan noget, men altså, kan de få noget af færøske kultur og med sig over til Grønland, eller? Hvad får de grønlandske børn ud af at læse, eller de islandske for den sags skyld? Det er samme som alle andre, fordi det er ikke en bog, der har en speciel nationalitet. Den handler om et medmenneskeligt ligesom, problem, noget som vi alle sammen kan opleve. Og den foregår jo ikke i en speciel et færøsk miljø eller noget, så de vil få det samme som et færøsk barn til at læse den bog, eller et kinesisk barn, hvis de havde kunne læse den. Ja. Der er ikke nogen forskel. Nu hørte vi så, at Berggrund var blevet oversat til kinesisk, men synes du, at det er svært for jer forfattere her i, kan man sige, i de små sprog at komme ud i verden? Det er enormt svært. Det er meget, meget svært. Er det fordi I ikke er gode nok, eller hvad? Det er fordi vi er så små, og det at sælge en bog til andre lande, det er et kæmpe arbejde. Og selvfølgelig, de gør det så godt, som det er muligt, men det er ikke nemt at få øje på et lille sprog og små forlag i den kæmpe store vrimmel, der er af forlag og bøger fra hele verden. Så det er ikke nemt. Det er ikke nemt? Nej, det er det ikke. Helt sikkert ikke. Vi har vores skrimslerbøger, som er kommet i mange forskellige, 18 forskellige sprog, men det hjælper ikke engang, at vores andre, altså mine eller Afslok eller Kalles bøger kommer i andre lande. Det hjælper ikke engang. Det er den serie, der kommer ud over det hele. Så det er svært. Men nu, altså, at det i hvert fald er blevet oversat, og den der synlighed, kan det være sådan måske en lille sten på vejen tværs over den her store år? En nominering er helt sikkert en hjælp. En pris er en kæmpe stor hjælp. Altså den, som da jeg fik Horn som Rovers Allerborn, den vestnordiske pris, den er jo både på dansk og på norsk. Og det er sådan, og det har prisen så været med til? Det har prisen 100% været med til. Det er der ikke nogen tvivl om. Smukt. Ja. Så får vi se om lidt, hvordan det går med jer 3. Tak. Tak så meget. Og så skal vi til at have musik igen. Og det er Sølja Ellen Rai, der spiller violin, og det er hans far, Daniel Rai, der spiller klaver. Og denne gang kommer de til at spille 2 melodier for os, eller 2 stykker for os. Det første er en norsk melodi. Den hedder Jeg ser deg søte lam. Og den anden melodi er en, der hedder
Angel, eller Angel Viljoldo, El Choclo, det er en tango. Vær så god.
Ja, vi sier takk til Sølja og Daniel, og vi håper at bestemoren i England sted også nødt konserten til denne spesielle leilighet. Så har vi kommet til det som vi jo det hele handler om. Hvem skal få den her Vest-Nordisk råds børne- og ungdomslitteraturpris? Og til det har vi Bergur Rasmussen, som formand for komiteen der utdeler prisen. Han kommer her opp og vil fortelle oss hvem der har gjort det. Velkommen, Bergur. Og det så snakker vi. Kojanak. Jeg har av en eller annen årsak så glemte jeg å få det utskrevet, så jeg må ta min datamaskine med meg. Hei, jeg det færske representant i utvalget der har haft denne något avancerade oppgave, fordi vi blitt enige om at de 3 nominerede bøker til årets Vest-Nordiske pris for børne- og ungdomslitteratur faktisk alle 3 faktisk rimelig gode i år, synes vi. Rett gode, omskudd rimelig er forkert ord. De har noen temaer til felles. Det sterke følelser som oppe venn i dem alle 3. Følelser av avsavn og samvær, og man skulle nesten tro at det var skrevet i forbindelse med korona-året 2020, men vi vet at de er fra minst siste år. Fordi at det er liksom, de alle sammen, alle 3 har kvaliteter som underbygger fellesskapen mellom generasjonerne og bygger broer i leseopplevelsen. Vi synes de alle 3 virker som om de er gode å lese opp og oppleve det voksne og barnet. Men nå er jeg rokset nok. Årets vinner det vi ble enige om til sist. Det var noen svete og noen tårer, men vi ble enige om at Langester av Eilivo vinneren. Det er en bok som tar utgangspunkt i barnets verden og tenkegang. Verden og tankegang. Det er ingen barriere og intet umuligt. Følelser som kan være svære, jalousi og døden tages op, uden at historien bliver for sørgelig eller for dramatisk, som man bryder rigtig bange. Handlingen underbygges af humoristiske illustrationer, som udvider historien på en sjov måde. Det er en morsom og velstruktureret historie om liv og død og evig venskab. Så fra os, lykke lang Eilstur av Eilivo. Det er det, vi har valgt i år. Tak. Okay. Dear council, judges, and fellow nominees, and viewers at home, Goyanak Guru, hjertelig takk for det. Tusen takk. I am deeply honored and humbled on behalf of my book, for today it is not the writer, but the book who is the winner. The characters, Rökkvaldur and Aya, have moved something in people's hearts and minds. These unlikely friends, 7 and 97 years old, prove that friendship has no limits. It has nothing to do with gender or age or even common interests. A true friendship is a meeting of minds and a connection of open hearts who welcome the views of others without judgment.
Perhaps this is what I admire most about them and what made writing 3 books about them so enjoyable. My deep love for the characters also made it painful to write the final book and say goodbye in such an irrevocable way. Through the stories, we learn that the old man has never traveled to another country. It gives me great happiness to know that the book has now been translated into other languages, and Rögnvaldur is thereby traveling the world, at least in spirit. He gets to visit your beautiful countries in his own way, and one day I hope to do so as well. Thank you again for this immense honor, and thank you for allowing Rögnvaldur to live longer and travel further than I ever thought possible. Thank you so much. And I think that was it. Det var det fra Tórshavn I dag. Vi sier takk til alle dem som har sett med, både I Grønland og I Island, og enda helt ned I England, hvor de ellers har vært. Og takk til alle de fremmøtte her, og ikke minst takk til de nominerede forfattere. Gåa nått, som vi sier på færøsk.